år, vi bliver ramt af den værste økonomiske krise, siden børsen krakkede for 600 år siden. Den dårlige økonomiske situation, Vil forringe Søs troværdighed, status og magt, hvilket skulle give dig mulighed for at tage magten fra ham, med mindre altså, at Herkules vokser op og viser sig at være en lige så fremragende politikere, som sin far, bedstefar, oldefar, sin oldefar. det ligger i blodet. Du skal ikke gå alene. Det er okay. Min ven virker ikke synderligt begejstret for mig. Jeg er klar. Jeg er stor, stærk. Der er ikke nogen, der tager prøve på noget. Det kan være, der ses en gang. Wonderful. I have a dream.